Hej alle sammen, velkommen tilbage til Golf with Your Friends. Jeg er her sammen med Bella. Hej Bella. Hej Bella. Hej Bella. Vi skal spille bane 1 i Golf with Your Friends. Det er Bella, der har lavet serveren, og hun har lavet sådan, så man kan hoppe. Og det gør man ved at klikke på venstre musknap, ikke Bella? Jo. Okay, du starter bare. Players, skal jeg trykke på noget, eller hvad? Nej. Practice, 1-2, loaded. Hvorfor loader den ikke min? Nå, det gjorde den også der. Okay, godt nok. Det er fordi, jeg har spillet den her bane et par gange. Du har øvet dig? Ja. Jeg har ikke spillet det, siden vi sidst spillede sammen os to. Så det er længe siden, jeg har spillet det. Ja. Så kan det være, du tæver mig helt vildt. Mhm. Det står bare loader. Nå, okay, nu kom den. Hvordan er det? Højre knap? Nej, hvad skal jeg bruge? Venstre knap, eller hvad? Hole in one. Jeg skal ud af banen. Okay. Ah, okay, jeg skal lige huske det. Det der var et par to. Ja, ja. Hvorfor? Nå, jeg vil bare fortælle dig det. Jeg skød lidt for hårdt der. Men du kom i det mindste i. Nå, lad os se. Hvor hårdt skal man skyde her? To. En. Hole in one. Ej. Ej, det fik jeg også. Ja. Jeg har to, du har fire. Haha. Her skal man igennem det der. Okay, man kan også bare hoppe derover. Det er rigtigt, det havde jeg lige glemt. Du får også hole in one, ligesom mig. Har du fået tre hole in ones i træk? Ja. Wow. Sidste gang, jeg spillede, det fik jeg tre. Så har du 7 under, hvad jeg rigtig skal bruge. Okay, 7 under par, eller hvad det hedder? Ja. Nej. Hvordan trillede den hen over hullet? For mig er det trillet bare hen over hullet. Du fører stadigvæk. Ja, med to fint i den der. Total fusk. Jeg tror bare, vi gør sådan her. Hole in one. Jamen altså. Hvad? Det er total fusk, det her spil. Nej. Bella, hun snyder. Jeg er bare god til det. Mhm. Ja. Du snyder helt vildt. Her skal man hoppe et eller andet sted. Og det er måske ikke nødvendigt at hoppe. Hole in one. Godt gået. Hvad er det? Ikke noget. Jeg gør dig et kompliment. Du har nærmest ligesom en appelsinfarvet bold. Ja. Hvad skal man gøre her? Så kan man gøre sådan her. Og så hop. Nej, okay, jeg kunne ikke hoppe over den der nis. Okay, så kan vi måske skyde derovre. 3. 2. Godt gået. Du kunne ikke være med. Du får det første skud. Nej, det vil vente og se, om jeg husker at hoppe. Ja. Du er en bølle. Ej, jeg skød for hårdt. Ej, det gjorde jeg også. Ja, det kunne jeg godt se. Sådan. Men nogle huller, de bliver meget nemmere, når man kan hoppe. Hold in one, hold in one. Hvordan fik du den? Den var op på mig, der var den op på kanten, og så hoppede den ned fra kanten igen. Okay. Altså op på trækanten. Og hvad er det nu, man skal her? Der skal man... Derovre, tror jeg nok. Ej, jeg skød for langt. Jeg glemte, at jeg kunne hoppe over det hele. Og nu bliver den... Nu bliver den taget af de der arme der. Du skal ikke hehe mig. Hjælp, Bella, den spiser min bold. 3 på 3. Jeg brugte kun 3 skud. Okay, måske. Og skud nu. Godt. Jeg tror, du får den i 4. Tror ikke, jeg kan få den i hul her? Nej. No. Ej, hvor ledet. Du fik den i 4. Bogey. Jeg fører med 3.
kan man hoppe over det der? Jeg ved ikke, om man kan hoppe over. Hoppe du over? Ja. Jeg prøvede at hoppe over, det gik ikke så godt for mit hold. Par to. Hey, det gjorde jeg også. Gået. Det var totalt heldigt, det der. Ja. Hvor er flaget henne? Bare skyd. Du får det første skud. Du vil bare have, at jeg skal dø. Fordi jeg ikke ved den det rigtige. Det her er konkurrence. Ja, ja. Nå, nå, okay. Konkurrence alligevel. Du fører stadigvæk med træ. Ja. Og flaget, det er helt dernede. Ej. Bone and do. Og start. Mhm. Så er der kun 5 huller tilbage. Ja. Det går pænt stærkt. Og hvor hårdt er det nu, man skal skyde her, det kan jeg ikke huske. Er det 3,5, og så rammer den her over. Det var ikke nok. Nu rører jeg uden for banen. Hvor er jeg nu hen? Nej, jeg er her. Man kan ramme den der op, og så kan man hoppe. Jeg kan ikke huske, hvad man gør, så jeg gør lige sådan her i stedet for. Der er flere af dem, så du ved ikke, hvad det er. Jeg har klaret det i 4 forsøg. Det gør du vist også. Jeg er skudt out of bounds. Yeah. Birdie. Fedt. Vi fik det samme. Hvordan kan jeg indhente 3? Jeg kan ikke indhente 3. Åh, hvor hårdt skudt over på den? Ikke hårdt nok. Nej, det gør jeg heller ikke. Nej, stop. Åh, nej, hvad nu? Åh, nu faldt den der. Nej, igen. Næst, så skal jeg hele vejen den her vej rundt. Ah, det var bedre. Det her, det er en par 5. Og det klarer jeg lige præcis med par. Oh, hvad sker der, hvis man ryger hullet? Og så ryger man ned. Ah, okay. Jeg klarer det med par. Ja, ja. Det gør jeg ikke. Nej, men nu ligger du godt, så du kan skyde over til, mod hullet. Det var tæt på. Ja. Den næste, den er... Dobbelt busse, mand. Øv. Ja, jeg fører med fælden. Ja, ja. Åh, den her, den kan være så svær. Du får hole in one. Godt måde. Åh, ej, altså. Prøv lige at se den her. Jeg blev taget af det, den der ting. Ja, det kan jeg godt se. Du tog min strat. Hvad? Min strategi at hoppe over den der, det var noget, jeg fandt på. Nej, jeg har aldrig gjort det før. Nej, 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 det var totalt mig. Åh, nej. Nej! Åh, jeg ramte lige kanten på hullet. Nej. Golden 2. Den her, den kan bare ødelægge dit run. Stop. Stop for hulen, din lille... din rumbold. Bogey. Ej, var du langt foran. Okay, nu skal du lave 27 skud på den sidste bane her. Vi har altså kun 15 skud, så det kan jeg ikke. Jeg brugte allerede 3 skud. Nej. Åh, det var så irriterende. Sådan når det der sker. Hvad? Ja, jeg fik bogey. Hvad fik du hul i? Jeg fik bogey. Jeg ved ikke, hvor mange det er. 3, tror jeg. No. Yes. Nu vinder jeg her på sidste hul. Nej, du gør ikke. Nu misser du. Du misser. Og mis. Crap. Jeg vandt. Nej. Ah. Okay. Jeg vandt med 4. Okay, du vandt. Okay. Ja. Det er okay. Vi stopper her. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang. Pas på jer selv. Kan du sige hej, Bella? Hej.